DC drench scal laven sadning ved skift of isat sigeto rotidine, matherfica. Danmark findes ikke. Jo, det gør man ikke. Hvad? Ja. Punktum. Okay, ja, jeg prøver lige på at starte en. 5. Flade. Boller. På. Dem. Ah! Okay, vi prøver lige igen. 5. Flade. Boller. På. Flade. Ah! What? 5. Flade. Boller. 5. Flade. Oh my god. Okay. 5. Flade. Boller. På. 1. Flat. Flade. Bolle. Fald. Yes!